Er det ikke rigtigt, Gustav? Vi er på det luksustog lige nu. Ja, vi er på det sygeste tog. Det er kun os, der er her. Prøv at se, Gustav. Er vi enige om, det er ordentligt sygt? Det er ordentligt dejligt. Altså, Gustav, vi lever livet nogle gange, er vi enige? Jeg kan gå rundt i det. Ja, bare gå den vej, Gustav. Gå derned. Gustav, bare gå derned, ikke? Se, Gustav, se nu. Gustav, nu går du ind i en dør, jo. Gustav. Gustav, måske mere den der vej. Kom, Gustav, du følger mig. Se, følg mig. Se. Den der vej, kan du se? Den der vej. Du kan se lige ud der. Ja, præcis. Ja, nu går du bare ind i en anden hylde. Det er virkelig hammerende nøje. Vi er inde i... Hvor er vi henne? Vi er i Minecraft. Gustav, der er en kæmpe stor kylling bag dig. Nej, hvor er den? Gustav, den der vej. Nej, det var kyllingen. What the hell? Oh my god. Chill out. Okay.